orkestret til. Og igennem tiden har orkestret spillet utallige torsdagskoncerter, søndagskoncerter, pladeproduktioner, studieproduktioner med danske og internationale solister. Men inden vi går indenfor i salen, så lad os gå til en anden koncertsal i København, til det traditionsrige Otfello Palæ, hvor Leonard Bernstein i 1965 for alvor åbnede omverdens ører for Carl Nielsens musik med sin fuldstændig uforglemmelige opførelse af Espansiva-symfonien. To år senere kom en anden berømt amerikansk klangmagiker og dirigent til København og spillede Carl Nielsen, denne gang hans anden symfoni, med netop Radiosymfoniorkestret og Underholdningsorkestret. Den 84-årige Leopold Stokowski havde påtaget sig at dirigere Carl Nielsen her i København. Og lad os skrue tiden og ørerne tilbage til den gang, og lad os høre, hvordan det lød.
Heroppe, allerøverst fra Radiohusets koncertsals første etage, hørte jeg som 8-årig min første torsdagskoncert. En af mine klassekammerater havde en far, der sang i radiokoret, og de havde fået billetter til Bachs Hohmarlmesse. Fascinerende, men stærke sager for en 8-årig dreng, og jeg må indrømme, at den sidste halvdel af koncerten, den sov jeg vist fra. Men jeg var blevet ramt i hjertet alligevel af musens pil, og fra dag var jeg en hyppig gæst ved torsdagskoncerterne herinde. Jeg husker især fra de år en komplet opførelse af alle Beethovens symfonier med den tyske dirigent Leopold Ludwig. Og de følgende to år var jeg overbevist om, at jeg skulle være paukist. Jeg var fuldstændig væk i de pauker, som spillede i den 9. symfoni. Et andet meget kært minde fra de år var Janet Baker, den engelske mezzosopran, som var en meget hyppig gæst med Radiosymfoniorkestret. Og fra en af de koncerter fra 1974 skal vi høre en sang fra Berlioz' sangcyklus Nuit d'été.
Herbert Blomstedt, som her er komponeret af Janet Baker i en af sangene fra Berlioz' sangcyklus Nuit d'été, var Radiosymfoniorkestrets første egentlige chefdirigent. Han prægede orkestret gennem de 10 år, han var chef, fra slutningen af 60'erne til 70'erne, med mange opførelser af et meget vidt repertoire fra klassisk musik og frem til vortidsmusik, og lavede ikke mindst den første indspilning af Carl Nielsens symfonier på plade. I samme periode var hans absolute modsætning også her i København. Den rumænske dirigent Sergio Celibidache, som skabte nogle legendariske koncerter her i Radiohusets koncertsal. Ikke mindst med fransk musik, Ravel, Richard Strauss, Don Juan til Eulenspiegel, kan man ikke glemme, når man har hørt dem med Celibidache. Et fantastisk musikalsk hjerne, en forfører i lige høj grad af publikum, som er orkester. Og her er han i det lidt lettere hjørne, hvor han dirigerer en Johann Strauss-koncert, og her hører vi Kaiservalsen.
så er vi her. I hjertet af Radiohusets koncertsal. Hver uge bliver der spillet mange, mange timers musik her af Radiosymfoniorkestret. Hvert år kommer et utal af solister forbi, spiller deres solistiske opgaver, rejser bort igen. Hvordan skulle jeg dog kunne finde frem blandt de mange solister til at vise blot én frem i denne udsendelse? Jeg tør alligevel våge et valg. Den amerikanske pianist Julius Katchen var på besøg i 1967 og spillede Beethovens tredje klaverkoncert. En intens, følsom pianist, som to år efter døde i en alder af 42 år. Thank you.
Man kan blive helt stakåndet, når man som ung dirigent står hernede i Radiosymfoniorkestrets foyer og kigger på billederne af alle de dirigenter, som i tidens løb har præget orkestrets arbejde. Der hænger billeder af Sir John Barbirolli, Erich Kleiber, Raphael Kubelik, Kong Frederik, som igennem mange år lavede private koncerter herinde, ikke mindst med Wagner, som han jo elskede ude over alt på jorden. Eugene Ormandy, Igor Stravinsky, og bag mig, Nikolaj Malko, som sammen med Fritz Busch var den dirigent, der for alvor prægede Radiosymfoniorkestrets udvikling i 30'erne. Men radioorkestret er jo ikke kun historie. Det er også en meget levende nutid, en spændende fremtid. I disse år kommer mange nye musikere til radioorkestret, et stort generationsskift er på vej, og det er klart, at de mange vil præge orkestret i en ny retning, ligesom tiden er en anden end for 30-40 år siden. Men forbindelsen mellem ny og gammel er jo en af de væsentlige ting i det at lave musik. Og derfor, til minde om Nikolaj Malko, bliver der hver tredje år her arrangeret en Nikolaj Malko dirigentkonkurrence, hvor unge dirigenter kommer hertil fra hele verden for at forsøge at dirigere orkester, for at få lov til at føre sig frem foran et orkester, udtrykke sig gennem det instrument, de nu har valgt. I 1980, da Malko-konkurrencen var forbi, gik en af dommerne, John Frandsen, op på podiet, og foran publikum, foran deltagere, foran dommere, dirigerede han en medrivende opførelse af Carl Nielsens Maskerade-overture. Og sådan er det med musikken. Den almindelige målestok for tid og rum forsvinder, erstattes af andre, stærkere værdier. Og det er også derfor, at man ikke kan leve uden musikken. Thank you.